fragst Radgott? Super! Velkommen til denne sketch om livet under corona. En sketch om corona? Så kan jeg jo fint bare blive herinde og holde afstand for dig og dine dårlige sketches. Oh, hej Christian. Christian? Jeg vil gerne snakke med dig. 2 mænd i en busk? Nej tak. Jeg er blevet ramt af corona, så jeg kan ikke komme på arbejde de næste 14 dage. Nå, hvorfor? Det var sgu da ikke så godt. God bedring. Ja, i lige måde. Jeg mener, vi ses snart. Ja, vi ses. Yes. Hej hej. Hej. Hold kæft, en idiot. Du har ikke lagt på. For! Hvad skal jeg dog lave? Altså, jeg har vitterligt ikke noget at lave, og jeg tænkte, det kunne være sjovt at se, hvordan det var at være en kat, men jeg slikker ikke mit eget røvhul. Det er sådan her, man er kat, Jussi. Nå, okay. Kommer hun bare med det mest dømmende ansigt nogensinde. Det er min første dag som kat. Jesus Christ, mand.